Nå, så er jeg tilbage. Nu spiller jeg Experimental i Gary. Jeg plejer at spille Party, men i dag prøver jeg Experimental. Haha. Nå. Jeg skal se, om der er nogen, der tør gå ind i den. Det er lige så store som den. Ja. Og det kan godt være, at det var meget nemmere i Experimental, som jeg næsten aldrig prøver. Og første video på min nye account. Så det er derfor, jeg så laver level. Ui. Get away, bitch. Der siger jeg en bitch. Så det går allerede bedre for mig. Trollface. Det kan godt være, at I siger, at man ikke må Team Experimental, men det gør jeg så lige nu. Trollface. Fint nok som spiller. Prøv at se, hvor god jeg er til det. Måske komme Hero fans. Trollface. Husk, hvis I synes, jeg er god, så like, subscribe, og kommentere. Så er jeg der Trollface. Nej! Prøv at se, hvor hurtigt min masse stiger. Nej. Han gad sikkert ikke mere. Team. Han mistede rigtig meget. Jeg kan godt blive lidt glad, hvis der kommer nogle Hero fans. Så hvis I gider, så må jeg gerne join mit clan, der hedder Official Heroes. Hero Clans. Pro Team. Brother. Nej. Så kommer en dum jumbo. Prøver jeg noget jumbo til selvom jeg hero YT. Og så slår jeg lige skin fra. Og jeg startede med den her account i går. Det kan godt være lidt lav level. Eller hvis I synes jeg er god, så til at få hurtige levels,
så må I gerne like og kommentere om det. Jumbo UT. Nå. Hvor mange jumboer er det lige? Egentlig, I må gerne sende et link, mener jeg. I kommentaren om hvad AG-klan, om link til AG-klan. Til AG-klan. Og hvis I, if all speak English, so I say like, subscribe, and comment. And I speak Danish for 1 minute. No, 6 minutes. Sorry for my bad English, for I am Danish. Godt silt. Godt siltless. Lol. Oh, take this. Jumbo fave. Godt Jumbo. Han klarede det vist fint. If anyone hate me, so dislike. And give comments to me. If anyone will have I played through which higher level. Så vi så 10. Nej, Jumbo. Jumbo-fan igen. Så. Så til UT-klan. Så. ...30 sekunder, så går jeg ud af det. Så slutter videoen. Eller skal jeg betale noget? For jeg kan gøre det i længere tid. Så farvel. Bye. Sådan stopper det.